Jo, jo. Hvad er det? Sådan en ting, der har jeg aldrig før set i mit liv. Mine fødder, du, hvad er det, der sker? Jeg kan ikke få mine ben til at stå stille. Ajaje, en meteor. Bravo, tæt på bussen. Der er altså ikke tid til at danse nu. Stop. Hvor er det underligt. Hvad sker der med mig? Din far sagde ikke noget om, at meteorerne kunne styrte ned i byen. Nej, præcis. Og det er virkelig underligt. Det var trommerne. Ajaje, vi må se, om øjekrystallen kan give os data på den her kosmiske katastrofe. Ja, hvor jeg er. Hent det til hovedkvarter. Øjekrystal, aktiver kropkald. Min ben vil ikke stå stille. Min ben! Der er et eller andet med den meteorit. Alle, som kommer tæt på den, begynder pludselig at danse helt gakket. Det er godt nok en underlig rumsten. Så hvad venter vi på? Det er tid, så skin nu klart og vær parat! Krystalkraft Superlæring! Jeg er Martin, teknikræseren! Jeg er Jane, den flyvende rockstjerne! Abonnér for at finde flere videoer og se Disney Junior for dine yndlingsserier.